Jeg vil sikre de bedste muligheder for børn og unge og studerende i Danmark. Jeg vil sikre, at vi har verdens bedste daginstitutioner med gode normeringer. Jeg vil sikre, at vi får nogle daginstitutioner, hvor børn også kan få noget ordentligt mad. Jeg vil sikre madordninger i børnehaver og i vuggestuer også. Jeg vil også sikre, at vi får madordninger på vores folkeskoler. Vi er nødsaget til at gøre noget ved de nedslidte folkeskoler, som vi har i Danmark. Vi er også nødsaget til at gøre noget ved uddannelsessystemet. I dag der kan vi se, at brugerbetalingen er ved at snige sig ind på landets universiteter. Det er vi nødsaget til at stoppe. Jeg er bange for, at hvis vi fortsætter med den her regering, så tror jeg, at vi får brugerbetaling, inden der er gået særlig mange år. Jeg vil også gerne være med til at sikre nogle rigtig, rigtig gode forhold for familier. Jeg vil sikre, at der kommer første og anden sygedag for alle familier i det her land her. Og så vil jeg også være med til at sikre i det hele taget, at Danmark kan få en børnepolitik, som kan rumme både ressourcesvage børn, men også ganske almindelige børn også. Og til sidst så vil jeg bare sige, noget af det vigtigste, som vi har brug for i Danmark, det er faktisk, at vi kan få en børneombudsmand. Og det vil jeg arbejde benhårdt for, at vi kan få.